Det her, det er ikke den nye Tesla Model 3. Den kommer selvfølgelig der nok en gang inden jul, og jeg håber på at få lov til at låne den så hurtigt som muligt. Og så skal jeg nok selvfølgelig til den tid fortælle dig, hvad jeg synes om den. Men hvorfor står jeg så her foran den nu udgåede Tesla Model 3? Jamen det gør jeg af to grunde. Den første grund, det er, at den her bil ikke er nogen helt almindelig Tesla Model 3. Og den anden grund, det er måden, den blev solgt på. Måske har du bemærket, at der står Schøns biler hen ad siden på den her Tesla Model 3. Og det gør der, fordi at jeg modtager penge for at lave den her video, men ikke for egentlig at lave videoen om bilen, men det er for at fortælle, at Schøns biler, som er et udlejningsselskab, har ca. 50 biler i udlejning. De har alt muligt forskelligt, men de har altså også den her bil i udlejning nu. Den kan du leje både for en dag, men du kan også leje den over en lang periode, hvis det er det, man har lyst til i stedet for. Det kunne jo være en måde at komme ud og prøve at køre elbil på, inden man måske bestemmer sig for at prøve det rigtigt af. Så er det jo også en test fra Schøns biler. Hvis der er rift om elbiler i udlejningen, så vil de til at have nogle flere. Og det kan jeg godt forstå, fordi indehaveren af Schøns biler, som jeg også har lært at kende efterhånden, kører selv Tesla. Han er vild med solceller. Han synes, det her univers det er superspændende. Han er jo også ser kanalen, og tak for supporten derfra. En anden sponsor af den her video, det er Carglass. Jeg vil gerne anbefale dig at benytte Carglass til udskiftning eller reparation af autoruder, særligt i moderne biler. Husk, der er links i videobeskrivelsen, og lad os så springe tilbage til den her Tesla Model 3. Det her er Teslas rasende populære Model 3. Ja, jeg ved godt, Model Y'eren, den er sådan så småt ved at overtage tronen som den mest populære Tesla. Men det her, det er altså en bil, der er solgt i millionvis af. Og det er der en god grund til. Det her, det er nok en af de mest helstøbte elbiler, du kan komme i nærheden af. Den har god rækkevidde, den kører godt, den har fænomenal software, og i det hele taget en bil, jeg også selv ville nyde at køre i hver dag. Teslas Model 3 blev introduceret tilbage i 2016, men det var først i 2019, at vi danskere fik mulighed for at købe bilen, og siden er det jo gået fuldstændig amok. Jeg vil næsten vædde på, at dig, der sidder og kigger med lige nu, at du enten selv har eller har haft en Model 3, eller kender en, der har en. Lad os lave et lille eksperiment. Skriv i kommentarsporet, hvis du ikke kender nogen, der har en Model 3. Jeg tror nærmest ikke, kan lade sig gøre. Men hvad er der så specielt ved netop den her Tesla Model 3, at jeg synes, den er værd at tage med, på trods af, at den nu er en udgået model, du faktisk ikke kan købe længere. Den kommer selvfølgelig nok som brugt på et tidspunkt. Jo, der er det i det, at Tesla Model 3 har i lang tid været solgt i tre varianter. Der var sådan grundudgaven, den havde baghjulstræk, og de seneste par år, der har den haft sådan et LFP-batteri. Den hed bare Tesla Model 3, nogen ville kalde den Standard Range, eller den baghjulstrukne. Så var der to firehjulstrukne udgaver, en Long Range og en Performance. De to biler var sådan set langt hen ad vejen dybest set identiske, men Performance-udgaven var lidt sænket, havde lidt større hjul, nogle røde bremsekaliber, andre pedaler, sådan nogle ting, og selvfølgelig også noget mere performance. Og den her bil, den er sådan lidt en blanding af den almindelige firehjulstrukne Long Range og en Standard Range. Det vil sige, at den her bil, den har baghjulstræk, men den har det store batteri fra Long Range-udgaven. Der er også nogle andre ting, vi lige skal gå lidt i dybden med, som er lidt finurlige med bilen her, men det kommer jeg til. Så med andre ord, den her Tesla Model 3 Long Range Rear Wheel Drive, altså baghjulstrukne, det er altså også den Tesla Model 3, der nogensinde er kommet ind til den nye faceliftede Highland udgave kommer, så er det altså den her, der kommer med længst rækkevidde nogensinde. 620 km WLTP, det er bare 18 km mere end den almindelige firehjulstrukne Long Range, men 18 km mere samtidig med, og nu bliver det her spændende, at den her bil, den er blevet købt af ny af nogen i Danmark. Priserne har fluktueret en lille smule, det kommer jeg ind på, til ned omkring godt 320.000 kroner. Det er jo billigere, end hvad listeprisen var, inden Highland-udgaven kom på hjemmesiden for en Standard Range, altså den mindste Tesla Model 3, som dengang kostede 330.000. Og det er vi nødt til at snakke om. Det er nemlig en del af essensen af den her video. Både at den her bil, den er et mega vildt bud på, ja, måske noget af det bedste Tesla nogensinde har lavet, samtidig med, at den er blevet solgt så rasende billigt på en måde, som flere og flere danskere har fået øjnene op for. Det er nemlig sådan, at når du går ind på Teslas website, det er jo der, du køber en Tesla, hvis den skal være ny i hvert fald.
Skru ind på Teslas website, så bliver du i tilfælde af, at du har tænkt at købe en Model 3, præsenteret for tre udgaver. Der er typisk en standard range, altså bundudgaven, og så er der de her to firehjulstrukne udgaver. Lige nu er tingene lidt specielle, fordi at Highland-udgaven ikke er kommet på markedet, og derfor så er jeg nødt til lige for en kort bemærkning lige at vise dig Model Y-siden i stedet for. Den ser nemlig ud, som Model 3-siden plejede at gøre. Der har du også tre muligheder. Der er den her baghjulstrukne basisudgave, og så er der en long range firehjulstræk, og så er der en performance firehjulstræk. Men så er der en anden menu ude på siden der, der hedder lagerbeholdning. Hvis du prøver at klikke der, så dukker der sig et helt nyt univers op. For inde på lagerbeholdning, der kan du så vælge at sortere efter nye biler. Og gør du det, jamen så bliver du lige pludselig præsenteret for en masse sprit nye Tesla'er, som ja, er lige så nye som det, du vil købe, som er til ja, nærmest straks levering inden for under 14 dage, så har du din bil. Til stærkt reducerede priser. Ja, det er ikke uset, at du godt kan spare 30.000 kroner. Og hvad er det så for nogle biler, som du finder inde på den side? Jo, det er typisk biler, som Tesla af den ene eller den anden grund har fået i overskud. Og jeg har en teori. Og det er, at Tesla lige nu oplever, at flere og flere danskere har fået øjnene op for de her lagerbiler. Og derfor så kan det godt ske, at de har haft en, for eksempel en Tesla Model Y, hvid long range i bestilling, og så finder de ud af, jeg kan spare nogle penge ved at købe den som en lagerbil. Måske er de heldige at finde en hvid Model Y lagerbil derinde. Man skal lige være opmærksom på, at det ikke er alle lagerbiler, der i øvrigt har indhængertræk. Men det kan være, at man finder en bil, der matcher ens ønsker. Det kan være, at du er nødt til at vælge en anden farve eller noget, men du finder en bil, du synes ser interessant ud som lagerbil. Og så afbestiller man så den almindelige Tesla, man er på vej, og vupti, så er der en ret stor sandsynlighed for, at den almindelige Tesla, det her det er min teori, men så er der en ret stor sandsynlighed for, at den der almindelige Tesla, den ender inde på lagerlisten, for Tesla gider ikke have de her biler stående, og så sælger de dem billigere. Og de her biler, de var sådan som udgangspunkt nok sat til salg et sted mellem 350 og 360.000 kroner. Men i og med, at de kun var til salg blandt de her lagerbiler, når man gik ind under træerne i sin tid, der omkring sommeren 2023, jamen så var det altså, priserne de kunne være meget dynamiske, hvis man var heldig lige at ramme det rigtige tidspunkt. Men de her biler, de forsvinder altså rigtig hurtigt, og nogle gange, jamen så kan det være en fordel, hvis, skal du op og tisse med om natten for eksempel, så lige tjek din telefon og se, om der skulle være en aktuel lagerbil, fordi der sker altså noget inde på det der site hele tiden. Men for at vende tilbage til den her specifikke bil, så er det, som jeg nævnte, den Model 3 med den længste WLTP-rækkevidde, indtil vi får den nye Model 3 at se, altså den der såkaldte Highland-udgave. Ellers, hvis man kigger på specs på den her bil, jamen så går den 0-100 på 5,9 sekunder, hvilket er rigeligt til de fleste, og har en tophastighed, der er elektronisk begrænset til 233 km i timen. Bilen her er egentlig nok udviklet til altså flådebiler, firmabiler, hvor man til lavest mulig pris vil have mest mulig rækkevidde. Og det der også er med de her biler, det er, at Tesla er jo langt hen ad vejen identiske, men der kan være nogle små nuancer. Blandt andet så har det været en ting, at nogle af basisudgaverne for eksempel ikke havde ret varme, nogen havde ikke tågelygter for eksempel, men den her, den har tågelygter, den har ret varme, den har varme i bagsædet, som også kan være en ting, men der er et punkt, hvor den måske alligevel er skrabet, og det vil jeg gerne lige vise dig. Hvis du kender min kanal, så ved du godt, at jeg som regel har været meget, meget stor fan af lydanlægget i Tesla'er. Men det er sådan, at i basisudgaven af Model 3, så vidt jeg er orienteret, så er der ikke nogen subwoofer. Og hvis subwooferen skulle være der, så skulle den være monteret her i bagagerummet, over i højre side, over bag den her beklædning. Nu vil jeg ikke begynde at skille Sjøns bil fuldstændig ad, men jeg har skruet op for bassen i anlægget, og jeg har lyttet, jeg har haft en hånd på her, og det virker altså ikke til, at der kommer noget bas ud herover fra den her side af bilen. Nu er det længe siden, at jeg har kørt Model 3 sidst og lytter til det her anlæg, men for eksempel i forhold til en Y'er, så er der mindre bas her. Så jeg tænker, at bilen her, den er født med alle de andre ting, som i en Model 3 Long Range, men uden subwooferen. Det vil være min påstand i hvert fald. Noget andet, der kan være en udfordring ved Model 3'er generelt, det er, at hvis de ikke er født med anhængertræk, hvilket jeg ikke har set nogen af de her tre long range rear wheel drive er, så kan det ikke eftermonteres. Det er lidt ærgerligt. Tesla Model 3 i de seneste årgange kendetegnes generelt ved at have en fornuftig samlekvalitet. En bil som denne er også begunstiget af Teslas Octo Valve,
som giver en enormt god termostyring og dermed det lavest mulige forbrug under alle forhold. Ellers er en Tesla Model 3 generelt indbegrebet af gode praktiske dyder, en lav sædeposition og fornuftige pladsforhold på bagsædet. Alt efter naturligvis størrelsen på dig og dine passagerer. Dertil er der softwaren, som er blandt de allerbedste og i praksis er den samme som de øvrige Teslaer på modelprogrammet. Hvis du har set andre af mine videoer med Teslaer her på kanalen, så ved du også, at jeg er meget, meget begejstret for Teslas software. Ja, der er nogle hjerneblødninger deri, blandt andet hvis du går i for eksempel legetøjskassen, jamen, så er der jo pruttepuden, lysshowet og så videre. Glem det der, det er fuldstændig ligegyldigt. Men noget af det, jeg synes er rigtig fedt for eksempel, det er, at du bare logger ind i din Spotify eller din Tidal for eksempel. Men der, hvor Tesla sådan for alvor er fede, det er på brugerfladen. Det her, det er super intuitivt. Det er nemt at finde rundt i. Man forstår lynhurtigt, hvad det er, det hele går ud på. Men der, hvor jeg sådan for alvor er glad, det er altså ude i navigationsanlægget. Hvis jeg for eksempel bestemmer mig for at navigere til, det kunne være København. H.C. Andersens Boulevard i København, den er der. Lige nu, der har jeg 35% state of charge. Det er jo ikke ret meget. Men så siger den så, at jeg skal stoppe i Fredericia ved en supercharger. Der er jo 12 ledige supercharger lige nu, kunne man se her. Super responsivt jo, det her også mega lækkert. 12 ledige supercharger er der. Jeg kan gå ind og se, hvad prisen er på det tidspunkt, jeg rammer den og så videre. Det er super fedt. Og endnu federe, så kan jeg se, at jeg rammer den supercharger med 10% strøm. Alt efter forholdene, specielt hvis du kører ned igennem Tyskland, og der er fri hastighed, og du kører stærkere for eksempel, jamen så vil det tal der ændre sig. Det vil sige, at jeg interesserer mig ikke for det her tal, altså hvor meget strøm jeg har på bilen. Jeg interesserer mig kun for det her tal, hvor meget strøm kommer jeg frem med. Og hvis det er sådan, at den kommer for langt ned, lad os sige, at jeg virkelig kører stærkt over 200 ned igennem Tyskland, jamen så vil det her tal jo lige så stille blive til 9, til 8, 7, 6 osv. Og så på et tidspunkt, så vil den måske anbefale mig at lade på en lader tidligere, og så kører du bare ind til den i stedet for, og så fortæller den dig, hvor meget strøm du kommer frem med. Det er det, der giver frihed til at køre bilen, som var det en fossilbil for eksempel. Så lander jeg i København på H.C. Andersens Boulevard kl. 15.20 med 10% strøm på. I den næste video, der kommer jeg også til at lave en langturstest af den her bil, og jeg forestiller mig, at den her bil, den kan slå alle rekorder. Det vender vi tilbage til i næste video. Se, Elon Musk, han kan i min optik på mange måder sammenlignes med Henry Ford. Han er sådan en vortids Henry Ford nærmest, fordi han har genopfundet måden at tænke det at bygge biler til folket på. For eksempel, så rettet i den her bil, sæderne i den her bil, men også en stor del af drivlinjen i den her bil, identisk med det, du vil finde i en Tesla Model Y, for eksempel. Og faktisk, så er det også sådan, at hvis du for 10 år siden spurgte en nyuddannet, håbefuld ingeniør i USA, hvem han gerne ville arbejde for, så ville svaret resolut være Apple, for eksempel. I dag, der er det Elon. Og jeg tror, det er en af fordelene for Tesla, fordi de startede med et blankt stykke papir. De har tænkt elbiler fra dag 1. Når vi snakker drivlinje i en bil som den her, jamen så er det igen, at Tesla, de, for eksempel når vi snakker batterier, jamen så benytter de nogle forskellige leverandører. Derfor så er det lidt svært at sige helt præcis størrelsen på det her batteri, for det kan også godt svinge en lille bit smule. Men som udgangspunkt, så vil jeg altid regne med, at du i hvert fald har 75 kWh netto, og så op til omkring 82 kWh brutto. Det er som udgangspunkt det, du skal regne med i en bil som den her. Rent performancemæssigt, jamen så opgiver Tesla jo aldrig hestekræfter, og der kan også være et par forskellige motorer, men som oftest, så vil du opleve, at det er enten 299 eller 325 hestes motor, der sidder på bagakslen af en bil som den her. Noget andet, som jeg jo plejer at skille lidt ud over i Teslaer, det er assistenssystemerne. Det gør jeg også i den her. Der er mange, der er enige med mig, og så er der også nogen, der er uenige. Men jeg siger det alligevel, hvis man ikke har prøvet andet, jamen så er det sikkert rigtig fint. Men det der med, at du enten skal dreje lidt på rattet, eller lægge noget vægt i rattet, for at den ikke begynder at brokke sig, det er altså noget fis. Det fungerer dårligt, og det er møgirriterende. Og hvis man en sjælden gang kommer til at rive den ud af det, for eksempel, jamen så er den slået autostyringen helt fra.
Jeg synes ikke, det er super fedt. Noget andet, jeg heller ikke synes er super fedt, det er den automatiske skiltegenkendelse. Den fungerer sådan cirka hver anden eller hver tredje gang. Lige nu, der kører jeg også på min referencestrækning. Den her strækning, hvor jeg plejer at måle støjniveauet i kabinen. Jeg kører præcis 80 km i timen ifølge raceboxen, der sidder i forruden her. Der er dobbeltlag sideruder foran, enkelt lag bag, men jeg kan allerede nu sige, at det suser fra et af vinduerne over i højre side. Jeg ved ikke, om det er Teslas kvalitetskontrol, der lige skulle have været lidt efter den. Men nu er jeg passeret det ruflede asfalt, så nu prøver jeg lige at tie stille et øjeblik, og så lad os prøve at høre støjniveauet i kabinen. (64 dB). Men altså, som sagt, jeg kan høre, det suser over fra højre side. Det kunne altså godt have været bedre. Jeg tænker også, det vil være på sin plads at se, hvordan sådan en baghjulstrukket long range Tesla Model 3, den både kan accelerere og bremse. Jeg holder herude på Lars T's mark. Det er dejligt vejr. Der er åbne marker til begge sider. Og ja, jeg kommer til at accelerere op til 100 km i timen i en 80-zone. Gør det kun lige ganske kort. Så det jeg gør, det er, jeg sætter lige accelerationen over i standard. Jeg har altså kun 32% state of charge lige nu. Det jeg gør, det er, at jeg måler 0-100-tiden, men jeg måler også en 0-80-tid og en 80-0-tid. Så snart jeg rammer 100 km i timen, så knalder jeg bremsen, og så ser vi, hvordan den performer. 3, 2, 1. Ah, det er ikke Tesla hurtigt normalt. Hold op! Wow. Hvis vi lige hurtigt tager kig på tallene, så lavede jeg den her acceleration med 32% state of charge. Og alligevel så gik 0-100 på 6 sekunder rent, og jeg fradrager altså ikke for one foot rollout, som Tesla jo typisk gør, i hvert fald i deres performanceudgaver. Så det er jo en tiende del fra det Tesla lover, og altså helt nede omkring 32% state of charge, det er super godt. 0-80, det gjorde på 4,52, men nedbremsningen, det er den, jeg er mest imponeret over. Jeg har bremset fra 80 til 0 km i timen på 21 meter. Det er altså en ny rekord her på kanalen. Ellers de umiddelbare køreindtryk, når man kører bilen her, jamen det er rigtig, rigtig godt. En Model 3, den kører godt. Det er noget tid, siden jeg har kørt en Model 3 sidst, og som oftest, der har jeg kørt de firehjulstrukne. Og der kører den her så lidt anderledes. Den føles måske, jamen, på trods af, at den har det store batteri, så føles den måske, jamen jeg ved ikke, om det er indbildning, men føles lidt mere let på en eller anden måde. Der er selvfølgelig også lidt mindre påvirkning af rattet, fordi der ikke er træk på forhjulene. Jeg kan faktisk rigtig godt lide det. Jeg kan rigtig godt lide den her måde. Jeg elsker den måde, en 3'er kører på. Den er meget kontant. Måske en lidt harsk affjedring, og det er jo en af de ting, som man jo siger, at man har forbedret på den faceliftede Model 3 Highland, der kommer her i løbet af efteråret 2023. Men jeg kan altså rigtig godt lide, som den kører allerede. Noget andet, jeg også gerne lige vil prøve af, det er bilens evne til at, altså one pedal drive, rekuperation. Jeg ligger og kører 80 km i timen lige nu, og der er ikke nogen mennesker bag mig. Og så prøver jeg at slippe speederen. 3, 2, 1. Jeg slipper speederen. 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10. 0. Helt ned til fuld standsning. Og det er altså bare one pedal drive, der virker det her. Samtidig med, at jeg lige har hældt lidt strøm tilbage på batteriet, det er jo ganske fantastisk. Men det gør altså bare, at når du lærer dig selv at køre med det her system, som er sådan alle Tesla'er, jamen så du rører nærmest ikke bremsen mere. Og ja, så kan man argumentere for, at du er nødt til at bruge dine bremser en gang imellem. Men hvis du bare får serviceret dine bremser, lad os sige en gang om året, ordentligt, jamen så vil det næsten være min påstand, at hele den tid, man har bilen, der kommer du aldrig til at skifte bremser eller skiver, altså skiver eller klodser. Som jeg gør i rigtig mange af mine videoer, der kommer jeg til at lave rasletesten med den her Tesla Model 3 Long Range Rear Wheel Drive, og det gør jeg ved at køre på de ujævne brosten af den gamle middelaldergade Smedegade i hjertet af Varde Midtby. Det er super hyggeligt, hvis du kommer på de her kanter, så tag en god tur ned ad den. Det er anbefalesværdigt, særligt når det bliver lidt mørkt, og det er fint vejr. Det er helt perfekt. Nå, det er noget helt andet. Jeg skal til at køre, og
jeg synes jo faktisk, at mit overordnede indtryk af bilen her, det er, at den virker bare mere solidt bygget end for eksempel den Model X Plaid, som jeg kørte i for ganske få uger siden. Så nu prøver jeg. Så der bilen i gear, kører cirka 15 km i timen ned ad Smedegade her. Så ser vi, hvad dommen bliver. Ja, der er lidt. Det her over, det er mit kamera. Den her bagfra. Der er en lille bit smule rasleri. Er den godkendt? Ja, det synes jeg, den er. Men på en skala fra 1 til 5, hvor 5 er rigtig godt, 1 det er skidt, så er det en middel 3'er. Det her, det var sådan mine indledende indtryk af den her Tesla Model 3 Long Range Rear Wheel Drive. Der kommer en del 2 af den her video, og i den del 2 video, der kommer jeg blandt andet også til at køre en tur over og kigge lidt på den nye Tesla Model 3 Highland. Så kan man jo sammenligne lidt med en sommeren 23 til en efteråret 23 faceliftet Model 3. Det bliver super spændende. Noget andet, jeg gerne vil sige, det er en stor tak til Schøns Biler Biludlejning og CarGlass selvfølgelig, som støtter den her video økonomisk. Du kan også støtte mig økonomisk, hvis du har lyst. Du kan betale 29 kr. I måneden ved at blive kanalmedlem. Det gør man sådan et eller andet sted under videoen. Der er lidt forskelligt med, hvis du ser det fra app og alt muligt andet, men som oftest vil du kunne finde knappen Bliv kanalmedlem. Det koster 29 kr. I måneden. Du får ikke ret meget for de penge. Det vil jeg lige så godt ærligt indrømme. Jeg har simpelthen ikke tid og overskud til at lave særligt indhold til kanalmedlemmer. Men du støtter mit arbejde, og så bruger du ikke pengene på vingummibamser. Ellers så håber jeg, at du vil give mig et like og måske også en sød kommentar, hvis du synes, jeg fortjener det. Og ellers er der en video her, der handler om elbiler. Herover kan du trykke, hvis du bare vil være gratis abonnent på kanalen. Og så håber jeg, at vi ses til endnu mere indhold med den her bil og Tesla Model 3 Highland i den næste video.